Vi har fået en aftale med sundhedsminister Astrid Krag i hus, og vi er nu inde og skal høre, hvad hun har at sige i forhold til nogle spørgsmål, vi har sendt omkring organdonation i Danmark. Så det ser vi meget frem til. Det er jo rigtig trist hver eneste gang, der er et menneske, der dør på venteliste, mens han eller hun venter på et nyt organ. Og det vi kan gøre for at sikre, at det ikke sker i nær så mange tilfælde, det er jo dels at sørge for, at der er flere, der tager stilling og siger ja til at blive organdonorer. Og så handler det jo også om, at vi skal blive rigtig dygtige på vores sygehuse, til så også, når der er nogen, der er mulige donorer, altså fordi de simpelthen er så hårdt ramt, de er på vej til at være hjernedøde, at man der er meget opmærksom på det, så man kan redde organerne, kan man sige, så de kan blive brugt. Og hvad synes du så er vigtigt i forhold til at fortælle befolkningen omkring det her med organdonation? Men det er fx vigtigt, at når man får sit nye sygesikringsbevis, så får man også denne her med. Og så bruge det som anledning til at få snakket. Der står også til stilling sammen med de nærmeste. Få snakket med sin kæreste, eller sin mand, eller sin kone, eller sine forældre, om hvordan man har det med det. For det kan jo være noget meget abstrakt at skulle forholde sig til. Altså, skulle jeg komme ud for et trafikuheld og komme så slemt til skade, at jeg ikke overlever, eller skulle jeg en dag få en hjerneblødning, så jeg ikke kan overleve. Jamen, det virker meget fjernt, hvis man har en helt almindelig aktiv hverdag, men pludselig kan man jo desværre stå i situationen. Det er ikke en rar situation at tænke på, og derfor tror jeg, der er for mange, der ikke får taget snakken. Men det er jo i virkeligheden noget af det bedste, man kan gøre for at skåne sine pårørende. For hvis ikke man selv har taget stilling i tide, jamen, så er det jo de pårørende, dem der står tilbage med sorgen og smerten og angsten og alle de bekymringer, man har, når nogen man holder meget af, pludselig ikke er her længere. Så er det dem, der skal tage stilling. Så min opfordring er, at vi alle sammen, hver gang vi støder på det her, det er jo, når vi får nyt sygesikringsbevis, så når vi skal have fornyet vores pas. Nede ved lægen står den også tit, jamen, at vi bruger det som anledning til at tage snakken derhjemme. At skulle vi, og det håber ingen sker, men skulle vi stå i den ulykkelige situation, vil man så være donor? Vil man være med til at redde nogle andres liv? Eller vil man ikke? Og det er jo dybt personligt spørgsmål, som man selvfølgelig må gøre op med sig selv. Inde på sundhed.dk, som jo allerede i dag er en rigtig god side at kende, men som kun bliver en vigtigere side i fremtiden, der kan man gå ind og læse alt, hvad der er værd at vide om organdonation, og det er også der, man kan melde sig til og efterfølgende se sin status. Det kan jo godt være, at man ændrer holdning, at man først har sagt nej, og så møder et menneske, der har overlevet takket være en donor, og så går ind og siger ja, eller den anden vej. Og så finansierer vi jo forskellige kampagner, for eksempel også den kampagne, I er en del af gennem Sundhedsstyrelsen, og det vil vi også blive ved med at gøre. For det er ikke sådan, at man en gang for alle kan sige, nu har vi haft en oplysningskampagne, så har folk nok taget stilling. Nej, jeg tror, det er noget, vi er blevet nødt til at blive ved med at oplyse omkring, og rejse debat omkring, og det vil vi blive ved med. Det vi skal blive langt bedre til, det er på de hospitalsafdelinger, hvor der ligger patienter, der typisk kan ende med at være hjernedøde. Der skal man være rigtig ops på det, og være opmærksom på det, og være uddannet til at tage de svære samtaler med de pårørende. Det tror jeg er en rigtig vigtig indsats. Og så er det en vigtig indsats at blive ved med at blive fagligt dygtigere, så man kan få stadig flere organer ud af hver donor, altså at hver donor kan redde stadig flere andres liv. Det sidste spørgsmål, det er det her med, om der ligesom kommer mere prioritet fra politikernes side omkring emnet organdonation i den kommende tid. Ja, men der er svaret meget enkelt, for det gør der. Der er i gang med at blive lavet en national handleplan, som skal være færdig her med udgangen af 2013. Og det er sådan set en handleplan, som alle partier i Folketinget har efterspurgt, og som vil indeholde en lang række forskellige ting, lige fra helt konkret, snævert fagligt, hvordan kan man lægefagligt få mere, redde flere liv med hver donor, hvordan kan man på sygehusafdelingerne blive bedre til at arbejde med det, og til nogle helt brede overvejelser. Skulle den her komme ud til borgerne på andre måder, end når man får nyt pas og nyt sygesikringsbevis? Skulle vi blive bedre til at tvinge folk til at tage stilling, uden at sætte det over styr, at der er så positiv en holdning til det? Den handleplan skal ligesom kigge helt bredt på området, og så skal der jo handles politisk på det, når den er lagt frem.